Ja, Ole, det er så det her gearskiftningssystem. Du har klodsen siddende her. Den, hvor de to arme går ud fra. Der går en ud fra her bagpå. Og der går en ud fra her, som jeg har skåret af. Så armen går ind i her. Og den styrer så den arm her, som den der sidder bagerst. Som du kan se. Så det er lidt svært det her, men jeg skal da gøre et forsøg. Som du kan se, så flytter den. Så har jeg altså svejset armen fast på indersiden. Og det her, det er den baklydskontakt, jeg snakkede om. Så når den er helt oppe, der, så er lyskontakten jo i forbindelse, det vil sige, der er forbindelse igennem det her. Så snart den går ned sådan til det næste gear, så er der ingen forbindelse, og den kan ikke starte. Så det er spærren. Men det er ikke noget, du egentlig behøver, som man så må sige, hvis du ved, hvad du laver. Det gør du jo selvfølgelig. Stangen der, det er en af de originale stænger, som er fra gearlinket til at begynde med, som så bare er indpasset, så den passer til gearkassen. Jeg håber det her, det er noget, som fortæller dig bare et eller andet om, hvordan og hvorledes det her skal være. Men ellers så må vi lige snakke sammen. Jeg håber det her fortæller dig et eller andet. Alright. Bye.